Vær hilset. Gode beslutninger er afgørende for fremragende løsninger. Derfor har vi i Erhvervsfristaden lagt rigtig stor vægt på at skabe inspirerende rammer for mennesker, der skal mødes og blive enige. Når man mødes, handler det jo om at skabe noget, der er langt større end en selv. Kom med og se. Kom med. Og vi tror på, at balance og alt i udstyr gør, at man kan mødes med respekt for hinanden, helt uden at blive forstyrret. Alt andet ville da være dårlig karma.